Hos Ønskebørn har vi gjort det nemt for dig. Du kan nemlig shoppe direkte på vores website og få varen leveret gratis til din Ønskebørn-butik. Uanset ordrestørrelse. Og når du afhenter varen i butikken, har du selvfølgelig mulighed for at få hjælp af vores dygtige personale, hvis du har spørgsmål til produktet. Så støtter du også lokalt, selvom du handler online. Ønskebørn. Lad eventyret begynde.